Inden anskaffelsen af det her mobile VMS var det jo primært var det, at vi ikke havde lokationer på nogen af varerne. Og skulle huske, hvor alting var hen i hovedet, og vi skulle brugt oceaner af tid på at lede efter varer. Det var varer, der bare forsvandt. Vi var simpelthen kunne ikke forklare, hvor de var henne, og det skulle vi have lavet om på, i og med at vi jo stadigvæk er en vækstvirksomhed. Jamen, den største værdi ved mobile VMS for os er, udover tiden sparet, så er det nemheden og brugervenligheden i forhold til at få folk skiftet, hvis man skal skifte ud på lager, der er nye, der skal læres op, der er ting, man kan hurtigt fortælle folk, fordi brugervenligheden er så nem i det. Det gør også, at folk ikke går og tænker og husker på alle mulige små, nu har jeg lige gjort det her med den her vare, og sikkerheden, ikke mindst. Altså, så vi har fået en langt større sikkerhed på vores bevægelser igennem lageret med varerne, og vi har fået en langt større sikkerhed i forhold til indgående varer. At en vare, der er scannet, er bare lige lidt nemmere at have med at gøre, og du har hele tiden styr på, hvor den er henne.